holder en lille tale til jer i dag. Jeg er jo en god mand. Jeg er en god mand. Nej, jeg er en god mand. Tusind tak, fordi I stemte på ansvaret og på demokratiet, så vi kunne få afsat den frygtelige general og hans frygtelige militær. Alt det, I har oplevet i Myanmar i dag, det minder om noget, man kunne opleve. Vi laver slået til sådan nogle, der bliver gift. Hvorhen? Det er Myanmar. Så et myanmarisisk bryllup? Ja, Myanmarisisk. Og vi begynder at gå fremad. Vi laver sådan nogle rismarker, hvor vi skal lave sådan nogle trappetrin, 8 trappetrin, hvor der er sådan noget ris på. Ellers kan de ikke leve, hvis de ikke spiser ris. Det der er helt mark. Ja. Noget små. Meget små ris. Ja. Yes! Men det virker meget godt, men hvis ikke sandet var så godt. Ja, det er sandet sgu. Det er virkelig nødvendigt. Det kan også være, at jeg skal til at stille ham et spørgsmål. Med vagabond, soveposevæsen. Du ved jo alting. Ved du så, hvordan at det lyder nede i væbnernes telte? B-R-A siger bra. V-O siger bo, siger bra, siger bo, siger Jim! Når jeg spytter for at sige kartoffel, kartoffelpandekager, sådan går jeg rundt. Den der, den skal jeg så meget.